julen. Og klokken 19, serien om to familier. Og efter den har vi så en oversigt over aftenens programmer, inden TV-avisen klokken 19.30. Men som sagt begynder vi dagens udsendelser med Jørgen Thorgaard i studiet, og det er med magasinet Bøger. Vi skal nu fejre den politiske romans død og dens genopstandelse. Det sidste smukke postmotiv, det tegner Hugo Hørløk Carlsen om lidt, hvor vi skal snakke om hans nye roman. Men først er det døden, som jeg finder i din nye bog, Arne Hørløk Petersen. Blussende våger, en fortsættelse af den nu 16 år gamle imod fremtidsfjerne mål. Og når jeg her taler om den politiske romans død, så er det fordi, jeg synes, at imod fremtidsfjerne mål for 16 år siden, var en udpræget politisk roman, der altså var båret af en kolossal politisk tro, jo også i fortsættelse af Andersen Nexø-traditionen, som du i nogen grad lægger dig op til. Men den her bog, den handler altså også om Pelle, og han er nu blevet kantmag, han er blevet gift og far, og sådan noget er en indskrænket småborger. Ja, det er en forkert beskrivelse, for jeg kan se, at der sidder sådan nogle protesterende udtryk i din krops. Ja, det gør der. For det første, så synes jeg ikke, at Imod fremtidsfjerne mål var en entydig politisk bog. Ja, det er ikke entydig. Nej. Men den handlede om forskellige dimensioner af livet, også om kærlighedslivet og også om politik. Det gør den nye bog også. Jeg synes, at politik, den socialpolitiske dimension, er en af de måder at se verden på. Men der er sandelig mange andre. Og hvis man skal være et helt menneske, og hvis man skal skildre hele mennesker, så må man trække på alle disse dimensioner. Ja, det er fint. Men har jeg ikke læst rigtigt, når jeg læser de to romaner sådan, at Imod fremtidsfjerne mål for 16 år siden, den var skrevet af en Arne Hørløk Petersen, der havde en politisk tro, altså den socialistiske behold, mens Blussende våger er skrevet af en forfatter, der politisk er noget mere desillusioneret. Nej, det passer ikke. Jeg er ikke mere desillusioneret, men det er klart, at problemerne ændrer sig. Tiden ændrer sig. Og så må løsningerne jo også ændre sig. Dengang, der havde man stormagtskonfrontationen. Nu står vi over for miljøødelæggelsen og svælget mellem rige og fattige lande, og ødelæggelsen af det sociale sikkerhedsnet i vores del af verden. Og så er det nogle andre problemer, som så kræver andre løsninger. Ja, ved du hvad, der er du så ligesom ved at lægge op til en politisk problemkatalogisering, ja. Og den synes jeg ikke er spor og fremtrædende i din nye bog, i modsætning til hvad der var tilfælde i din forrige bog. Din nye bog kan, ja, hvis jeg nu skal sætte det på spidsen, så kan den læses som beretningen om en nar. Muligvis en nar for herren. Ja, det kan man godt sige. Den handler selvfølgelig om hvordan nogen håb ikke blev til noget. Den handler om, hvordan nogen ting, man havde troet på, viste sig, at den vej gik udviklingen altså ikke. Og det er en smertelig erkendelse. Og samtidig så kommer hovedpersonen ud i en personlig, ægteskabelig krise. Så de to ting til sammen trækker ned. Og noget af det, som er i vejen med ham, eller i hvert fald som man får på fornemmelsen af i vejen med ham, det er, ja, det er altså det, at han var, eller han er stadigvæk socialist, men den beskrives af en af hans piger, som jeg citerer fra bogen, når du selv har skrevet, noget du har fået ind med modermælken og gylpet ud over hagesmækken igen. Ja. Ja, et formidabelt udtryk, ikke? Men der er også kold, iskoldt faktisk udtryk. Det er det, ja. Hun er benhård marxist-leninist. Hun er nærmest, hvad man kan kalde, betonsocialist eller kasernesocialist. Og det er ikke Pelles hovedpersonens form for socialisme. Hvad han mener med ordet, hvis man overhovedet skal bruge etiketter mere, men hvad han mener med ordet, det er noget varmt og blødt og menneskeligt, noget med social retfærdighed og omsorg for de svage. Det er en anden form, en slags organisk socialisme, og ikke noget betonagtigt. Hun er betonagtig, og derfor
håner hun ham. Mm. Men du er venligere over for Pelle, når du taler om ham nu, og det synes jeg er pænt af dig, end når du beskriver ham, fordi du... der er altså stadigvæk den der skvattede dimension hos ham, du beskriver. For eksempel, når han skal ud om aftenen, så vælger han altså en skjorte jo. Og den skjorte må gerne have et eller andet sådan proletarisk tilsnit. Og så sætter han så et emblem i en rød fane, eller hvad pokker det nu kan være, som matcher farvemæssigt set. Og jeg kan se, hvordan du elsker, altså der er noget sjerfisk over dig, du spider altså den der socialistiske nøjagtighed. Det er fuldstændig rigtigt. Og det er selvfølgelig også mig selv, jeg spider. Det er klart. Det hører med. Men man må kunne se svaghederne også, og det nøjagtige hos sig selv og hos dem, man ellers holder af. Og så vil jeg da lige sige, at fordi nu kan mange af mine spørgsmål udlægge som kritiske, det er netop noget af det, vi er inde på her, det er noget af det, der efter min mening løfter din bog højt, højt op over, hvad skal vi sige, agitationsromanen, og gør, at det er meget stor kunst, det skal overhovedet ingen diskussion være om, sådan læser jeg det. Men jeg har et spørgsmål at stille dig, og det er, om det efter din opfattelse som menneske, altså som Arne Hervle Petersen, er utopien, der var noget i vejen med, eller om det er Pelle, der er noget i vejen med. For der er altså noget i vejen med den ene eller den anden. Eller begge dele. Ja, eller begge dele, ja. Det kan også tænkes. Utopien, hvis man tror, at man kan lave et tusindårsrige på jorden, så er det frygtelig farligt. Det er frygtelig farligt at tro, at man kan gennemføre en utopi, for det kan man ikke. Men man kan lave noget, der er bedre. Man kan lave en verden, der er bedre, end den er. Og man kan hele tiden arbejde for at forhindre katastrofer. Men man kan ikke lave et tusindårskrig. Så at tro på en utopi, og det kan godt være, at det var der mange, der gjorde, og det gjorde Pelle måske også, det er en fejl. Og det, om det så er en fejl, det er en fejl at tro på en utopi. Det tror jeg, det er. Men så spekulerer jeg så på, når jeg så læser dine beskrivelser, at der ikke er nogen flere hjælpemekanismer, der ligesom giver det et større løft, fordi jeg vil sige, Pelles nuværende liv, som han altså lever i de sidste fem kapitler af bogen, det er ikke særlig sjovt. Altså. Nej, det er det. Og hvorfor fungerer kærligheden ikke? For det gør den jo altså ikke. Nej. Hvorfor fungerer venskaberne ikke? For det gør de jo heller ikke. De gamle venskaber, som der virkelig var tryk på der i 67, er nu blevet til noget... Ja, det er også noget, hvor du i hvert fald bruger satiren som en negativ beskrivelse. Ja. Nej, Pelles liv er ikke blevet sådan, som han havde ønsket. Jeg tror stadigvæk, at han er et varmt og følsomt menneske. Men hans liv har ikke udviklet sig sådan, som han havde ønsket det. Han føler, at han kommer ind i en blindgyde. Han føler, at han ikke har nogen udveje. Og det er rigtigt, at de gamle venskaber, de bliver rutinemæssige eller ingenting. Og ægteskabet er gået i stykker. Han har som endt et halvgodt eller nogenlunde godt forhold til sin datter. Men det er heller ikke det er rigtig, rigtig godt. Og heller ikke på arbejdet er han rigtig tilfreds. Han føler, at til trods for, at han har alle mulige gode intentioner, så er det ikke. Det går ikke. Mm. Og det er den situation, som jeg tror, mange oplever, når de kommer op midt i 30'erne. Mm. Altså, der skal jo helst være noget typisk over ham på en eller anden måde. Og han troede så meget, da han var helt ung. Og nu oplever han så disse år efter, at det gik ikke sådan. Netop. Det fører så til den skuffelse og den følelse af mismod. Ja. Og tror du ikke, Arne, tror du ikke, at den specielle stærke skuffelse, Pelle føler, tror du ikke, at den hænger sammen med, at hans drømme engang var så ekstremt høje? Jo, sikkert. Det er klart. Og det vil altså sige, at det er meget lettere at leve en småborgerlig tilværelse, hvis man aldrig har været andet end småborger. Det er klart, at det er nemmest at kravle på jorden, men på den anden side, så, hvis man, så ved man jo heller ikke, at der er noget, der hedder himmelrummet at svæve i. Man må godt have en fornemmelse af, at man kan, der findes andet. Ja, og så findes det, at man slår sig, når man falder. Det hører med, det er prøv. Nå, men så lad os så kigge fra bogen, kigge ud på fremtiden. Altså, jeg kan ikke tro andet, du er i gang med en tredje bog, men det er sådan set ikke den, jeg vil spørge dig om. Men jeg vil spørge dig om så alt håb er ude for. Der er ikke meget håb i blusniveauer. Det tror jeg ikke. Nu vil jeg igen tale om den typiske akademiker, som har været i Danmark gennem den periode, det vi kalder ungdomsoprøret, som har været igennem det. Der tror jeg nok, at efter den første skuffelse, når man er måske midt i 30'erne eller omkring de 40'erne, at så kommer der senere, så vender situationen igen, fordi så er det ligesom om,
Der er andre ting, som kommer ind i tilværelsen og kommer til at betyde noget. Nære ting, ganske simpelthen. Og hvor man føler, at i det daglige liv, kan man alligevel, man kan også udrette noget, og det er ikke sådan, at man lukker øjnene for de store verdensperspektiver. Men man har sit liv på det jævne, okay? Og har det godt der. Og det er altså også en, hvad skal jeg sige, en trosbekendelse for dit eget vedkommende. Du går ikke rundt sådan nu? Med dukken, jeg går ikke rundt hverken i sikker aske eller på anden måde i bådskjorte. Nej, jeg har det rimelig godt, og jeg tror også på, at det bliver ved med at gå godt. Tillykke med det, og med din fornemme bog.